jeg modtog en bombe med posten i går. Med hilsen fra Donald og regning til jord. Hvad fanden skal jeg gøre? Jeg hader det lort. Men det jeg beholder mangler NATO og jord. Jeg modtog en kampvogn med posten i dag. Der stod sgu tillykke, en postordre sag. Hvad fanden skal jeg gøre? Jeg hader det lort. Men det jeg beholder mangler NATO og jord. Jeg modtager en jæger, i morgen vil jeg tro. Hvis det er mor Danmark, fra NATO og ko. Hvad fanden skal jeg gøre? Jeg hader det lort. Men det jeg beholder mangler NATO og jord. Min have er pakket, og posten bliver ved. Har ringet til lykke, for nu er jeg vred. Vil du vide, hvad jeg gør med dit oprustningsflop? Det står i min have, og er rustet op. Vil du vide, hvad jeg gør med dit oprustningsflop? Det står i min have og er rustet op. Oprustning. Tak skal I have. Jo.